drop Masterchef. Vi har Supreme Chef. Jeg vil gerne præsentere vores Celebrity Chef, Mr. Nicky. Goddag. Nicky, hvad kan du lige fortælle lidt om dig selv? Til dagligt der laver mad til professionelle atleter. Udover det, så kører jeg lidt coaching. Jeg reklamerer lidt for Mobis forretning, Supreme Subs. Det gør jeg, fordi at det får nogle spillere. Det gør jeg ikke, fordi jeg skal et eller andet ud af det. Jeg synes bare, det fungerer. Og alle dem, der er hos mig, de synes, det her med hans webside, det er virkelig nemt og tilgængeligt. Jeg sagde til Moby, der ringede til mig og spurgte, om jeg ville være frisk. Så sagde jeg selvfølgelig. Så vi står i Copenhagen Gym. Moby, han har legnet lidt af hans dressing op. Ja, grunden til, at jeg har gjort det er fordi, at Nicky har jeg set flere af hans opslag, der har han snakket rigtig meget om kalorier, lavkalorier, dressinger og kontra den rigtige vare. Og der synes jeg egentlig, det var ret interessant, hvis man lige kunne inkorporere det en lille smule, fordi vi har jo noget, der vi kalder zero dressing, som er måske lidt mere spændende. Den er meget mere spændende, fordi det der er ved de her dressing her, hvis vi starter med den her almindelige mayo her. I almindelig mayo, der ligger vi som minimum på 677 kalorier per 100 gram. Der er lidt bladet ved det her. Her, der snakker vi 69 kalorier per 100 gram. Jeg ved godt, der ikke er nogen af jer derude, der bruger 100 gram. Men hvis vi er nede og snakker, hvad man snakker omkring en spiseskefuld, altså de her med 10 gram, 15 gram på en spiseskefuld, når man bruger noget, så er vi altså helt nede i 11 kalorier her. Hvorimod en spiseske af almindelig mayonnaise, der er vi altså op i hvert fald 100 kalorier. Du kommer ikke under 100 kalorier. Så forestil dig hjemme, hvis I skal lave en burger. Helt ganske normal burger. Så har I en overbold og en underbold. Der smider jeg altså bare måske 10-15-20 gram mayo. Slasker lige 100 kalorier på begge boller. Så er vi altså deroppe allerede. Så kommer alle det her tilbehør. Så skal I også have noget ketchup på. Ketchup, der er i hvert fald 100 kalorier i en god klat ketchup. Så er vi altså hurtigt op i, hvad der svarer til 400-300 kalorier i det her estimat. I dressinger eller toppings til det her. Derfor, når I laver burger eller noget derhjemme. Så det her, det er altså fantastisk. Der er ingen tilsat sukker. Der er ikke alle de her giftstoffer i. Vi har også snakket omkring det her med E-nummer. Ja. Og de E-nummer, der er i her, det er altså E-nummer, du finder i almindelige råvarer. Det vil sige, det er almindelige stivelsesholdige produkter. Det er ikke alt muligt gift. Det er ikke alt muligt konserveringsmidler. Det er simpelthen bare ting, der gør, at tingene kan hænge sammen som emulgator. Faktisk er der kun nogle få af de her varer her, der egentlig har nogle E-nummer overhovedet. Blandt andet den her ketchup og mayonnaise, der vi kigger på. Der er der slet ikke noget. Zero dressinger, de har eksisteret i rigtig, rigtig lang tid. Og der er rigtig mange dårlige på markedet. Ja, der er rigtig mange. Ja. Og vi snakkede lige om, okay, det skal bare ikke være for syntetisk og det ene og det andet. Jeg sagde det til Nicky, du skal lige smage den her. Ketchupen, hvad synes du om den? Altså, det her, det smager faktisk ketchup. Jeg skal ikke stå og snakke dårligt med andre produkter og sådan noget, men det her, det smager faktisk ketchup. Ja. Det samme gjorde mayonnaisen, og jeg kan rigtig godt lide mayonnaise. Og som kok, der kan man rigtig godt lide fede produkter. Så de her alternativer, hvor man kan gå ind og finde sådan nogle zero-kaloriers produkter her, hvor det er så minimalt det der i. Altså, det er jo konge. Vi skal også på et tidspunkt i dag, at vi skal lave en burger. Ja, det er det, jeg tænker, at det vil være lidt mere spændende alternativ, og en måde at gøre burgerne betydeligt lettere i kalorier. Jeg har taget lidt med i dag, og jeg har faktisk taget nogle økologiske fuldkornsboller. Alle sammen, jeg har taget med i dag. Det er noget, du kan købe i supermarkedet, og dressing, det er du køber hos Moby. Det vil sige, det er nemt og tilgængeligt. Du har dine ting inden for kort tid, og du kan have tid ved hånden. De her dressinger, de holder også rigtig lang tid, så længe I sørger for folk på køen. Så selvom vi bruger meget lidt af dem, så vil de holde rigtig lang tid. Og det er jo en kæmpe fordel, man ikke skal ud og handle hele tiden. Så når vi begynder at snakke den her burger her, jeg får kommet til at få 2 store burger på den her størrelse, hvor vi kan få dem under 600 kalorier med Mobis dressinger. Havde jeg ikke brugt Mobis dressinger, så havde vi i hvert fald ramt en lille tusbas på 2 store burger. Ja. Men det glæder mig til at komme til at lave. Vi kommer til at lave en lille Masterchef-studie hen, og vi starter fra bunden af, altså hvor vi har alle tingene, og så kommer I til at kunne følge lidt med. Udover det, så har vi også taget lidt proteinkugler med, hvor vi snakker, hvad for noget proteinpulver vi ligesom skal bruge, for det er rigtig, rigtig vigtigt, når vi laver de her produkter hjemme hos os selv, at vi sørger for at bruge noget ordentligt proteinpulver, fordi går I med noget af de billige produkter, og igen, jeg skal ikke snakke dårligt med andre firmaer, så kan de ikke binde særlig meget væske, på grund af, at der er så mange tilsætningsstoffer i. Men når man køber nogle af de bedre produkter, så kan de faktisk holde rigtig meget væske i sig, og det gør faktisk, at konsistensen på de her produkter, man laver, de bliver det mere lækre. Vi kommer lidt omkring det hele, og vi tager med fra, hvor vi starter. Jeg tager også med på de her proteinkugler helt fra start, ikke? Og så tænker jeg bare, vi ser, hvad der sker, og ser, hvor det ender hen. Ja, lad os gøre det. Det er åbent. Lad os spændende. Moby, nu er vi kommet i køkkenet. Yes. Jeg tænker, du kommer til at assistere lidt meget lidt i dag. Jeg prøver at assistere. Jamen, det er fedt. Men Moby, hvis du gider tænde op i panden over, ved du, hvordan den virker? Ja, men jeg gætter på, at jeg skal starte med okay. Hvor mange grader skal det her på? Jamen, hvor mange grader kan den komme op på? Jeg tænker, vi skal have sådan en middelhøj varme, ikke? Altså lige nu siger den 60. Jeg ved ikke, om den kan registrere mine fingre. Det ligger sgu fint. Moby, du har rent handsker på. Ja. Vil du ikke, hvis jeg lige åbner her, så er det ikke for meget for emballagen. Så jeg åbner lige her. Goodie.
Hvis du gider forme, hvad skal vi have, 2 bøffer, så rammer vi 175 gram. Nu kan vi sige, Moby, de her burger her, du er også godt inde i det her med kosternæring. Lige pt, der har jeg et måltid, der hedder 120 gram ris ukogt, og så har jeg 220 gram kylling, og jeg har lidt fedtstof. Det måltid i kalorier, jeg ved godt, makroen og sådan noget kan vi ikke få tjekket op, men det her måltid, det kan vi faktisk bytte ud med sådan 2 burger her, vi kommer til at lave her. Jeg ved ikke, mange kalorier får du om dagen, Moby? Jeg får alt for let lige øjeblikket. Nej, det ved jeg godt. Jeg er helt nede på cirka 1500 kalorier. Ja, tak. Så det er ikke særlig meget. Nej, det lyder rigtig, rigtig let. Ja. Hvordan holder du dig på det? Det er egentlig lidt nemt, hvis det er, man kan nogle tricks, og det har man jo lært efterhånden. Man kan godt få ting og sager til at fylde ret meget. Ja, tak. Maden kan man godt få til at fylde en del, og uden at det har alt for mange kalorier i sig. Ja, tak. Der er jo rigtig mange, der snakker ind i de her cheat meals her. Nu coacher jeg også et sæt på siden af det. Ja. Og cheat meals, det går tit fuldstændig galt. Fordi hvis du lægger en person i et underskud af kalorier med, hvad der kan svare til 300-400 kalorier, og så er det, man tænker, man taber sig over nu, og så er det bare i weekenden. Ja. Så går det bare ned på grund af personen bare tænker, ved du hvad, så er det bare pizza, burger, og vi kører. Jeg ved det godt. Men ved du hvad, jeg har sådan lidt, at hvis det er, du tager de her cheat meals, man skal være lidt disciplineret, og man skal være lidt, men det er der rigtig mange, der ikke har. Nogle af de ting der, som jeg også tænker, at man skal prøve at huske, det er, at hvis du har nogle dumme fødevarer derhjemme, der kan det gå rigtig, rigtig slemt. Fordi lige pludselig kan du altså godt blive rigtig, rigtig sulten, og hvis der lige ligger den der Marabou-chokolade der, liggende et eller andet sted, bare alene den der hele bar der, det er så små. Det er halvdelen af, hvad du må indtage på løbet af en dag. Nærmest, yes, og det er også det. Altså også når vi snakker bare i sådan som mandler og peanuts og sådan noget. Ja. De der 2 burger, vi kommer til at lave her, de kommer til at indeholde det samme, 2 store burger, som det samme som 100 gram mandler. Altså så det går rigtig stærkt, hvis ikke man tænker over det. Præcis. Men Moby, lad os få stegt op i noget kød. Du får lov til at stege kød, Moby. Okay, fedt. Det tænker du har styr på? Det tænker du er blevet stegt en del kød igennem tiden. Det ved jeg, der er rigtig mange med derude, der tænker, hvad fanden laver de? Men vi har stadig lige adskilt tingene. Vi får selvfølgelig kørt over, og så får vi selvfølgelig anret pænt. Så vi smider bare lige vores grønt op i her. Det jeg godt kan lide med agurk, det er også lille køkkentræk, det er at få skåret dem skråt, så de fylder noget i burgeren, ikke? Hvorimod de fleste vil jo køre en agurk sådan her derhjemme her. I den her størrelse her, ikke? Ja. Det er klart. Men hvis vi lige vender den om her, og så får lidt størrelse på, ikke? Det er en af de der chef-kokketricks der, du har. Ja, det kommer ud til at se ud af mere, ikke? Ja. Nå, Moby, nu er vi tilbage igen. Ja. Vi har fået vasket vores spækbræt. Yes. Så er vi klar til anret. Du har styr på burgeren derovre og bøfferne. Ja. Dejligt, mand. Hvad siger farven over? Farven, ja. Altså, vi er lidt gyldne nu. Jeg ved ikke, jeg ved ikke, har du nogle tricks til, når det skal være medium rare og det ene og det andet? Eller ja, altså du kan jo mærke, der er jo de her trick her, hvor du kan mærke. Den må gerne give lidt efter. Som udgangspunkt, når kød begynder at bløde, så er vi ved at være der. Når det stiger blod op igennem, så lige et minuts tid, og så er vi faktisk ved at være der. Jeg har jo, Moby, været ude og købe nogle økologiske fuldkornsburgerboller. Ja. Jeg køber så vidt muligt, så meget økologi som muligt. Der er selvfølgelig også det økonomiske aspekt i det, men de råvarer, hvor det faktisk er på kroners forskel, der afgør, om det er økologisk eller ej, der vælger jeg selvfølgelig altid at gå med det økologiske. Mm-hmm. Der er nogle produkter, hvor økologi og konventionelle varer, der er væsentligt stor forskel. Okay. Især på kød og sådan noget. Altså, det er sjældent, man har råd til at købe økologisk kød, fordi priserne de er så forhøjet. Ja. Men lige med sådan nogle her små ting, der vil jeg altid til hver en tid lige bruge 2-3 kroner ekstra på noget økologisk. Og det er selvfølgelig fuldkornsburgerboller. Vi har brug for kostfiber. Man kan sige, det der er, hvor man kan sige et komplet måltid mad, det er jo, når vi sørger for, at der er noget fedt, noget protein og noget kulhydrat og kostfiberen. Når vi får et komplet måltid mad, så er det med til at stoppe de her cravings. Ja. Så derfor har jeg valgt at gå med nogle fuldkornsburgerboller, fordi vi får noget kostfiber. Ellers er der ikke så meget kostfiber noget andet jo. Okay, og nu kommer vi jo til det fede, Moby. Nu skal vi faktisk til at bruge de her dressing. Vi skal selvfølgelig lige have stegt de her burgerboller af. Ja. Det der også er en god ting, når man steger kød af, det er, når lige så lang tid man har stegt det. Lige så lang tid skal det hvile. Ja, fordi begynder vi at skære op i det, så er det, du mange gange ser på de her tallerkener, hvor det bliver alt det her blod ud. Ja. Så nu lad os sige, at vi har stegt det 3 minutter, de her hakkedrenge på hver side. Lad dem lige ligge 1,5 minut til 2 minutter, og lige svede af. Okay. Og lige få smidt det blod, fordi ellers står vi også bare med sådan en burger, hvor det bare vælter ud med blodsaft og alt muligt. Det gider vi ikke. Når de så stegt de burger, smider vi lige op her og hviler. Så kan vi lige hurtigt gøre panden ren. Så kan vi faktisk få de her burgerboller, de her brune af på panden. Og så skal vi bare i gang med anret. Jeg har taget lidt ost med. Jeg har valgt at gå med en 13% fedt. Ja. Det er simpelthen også igen for at holde kalorier nede, ligesom jeg valgte alt andet. Ja. Og så har jeg valgt et lidt bedre produkt, der er også nogle andre på markedet. Lad os prøve at holde kvaliteten højt. Nu vi har det andet er højt med økologi og ingen E-nummer. Lad os gøre det samme med ost. Lad os få smidt nogle burgerboller på, og så bare fuld varme, Moby. Fuld med varme på. Fuld varme, ja tak, for at lade dem bruge en pænt af.
Ja, tak. Nu tænker jeg altså, der er noget trøffelmayo og noget almindelig mayo og noget ketchup. Lad os prøve lidt forskellige. Er der nogle af de her dressing, du bruger selv, Morten? Jeg bruger ketchupen. Jeg bruger teriyaki-saucen er min favorit blandt andet. Hvad bruger du dem til, når det er? Jamen, hvis det nu var teriyaki, Ja. jeg kan godt lide at friske grøntsager, som jeg lige har, du ved, lynsteger i noget spray, fedtstofspray. Ja, tak. Hvad bruger du fedtstofspray? Bare alene den der spiseske smørstof kan gøre rigtig, rigtig meget, rent kaloriemæssigt. Bare en spiseske olie er ekstremt undervurderet, hvor meget der er ligesom... 90 kalorier? Præcis. Men altså, jeg kan ende med at få 4-5 kalorier ud af sådan en zero spray der, og få en fedtet pande, hvor maden den glider nemt og hurtigt bliver lynstegt. Ja, tak. Så nogle grøntsager og noget kylling, som jeg kan lynstege. Ja, tak. Og ved siden af, der kan der være lige fra risnudler, eller hvad det er. Altså, lidt asiatiske cooking der, ikke? Der er teriyakien. Altså, bruger du den, hvad det hedder, før eller efter tilberedning? Marinerer du i den, eller hvad gør du? Jeg kan både bruge denne her til, som marinade, eller jeg kan bruge den i varme retter og lynstege med det, eller jeg kan også hælde det ovenpå til sidst. Så det er lidt, så er det bare hip som haps. Ja, tak. Der er virkelig ikke nogen forskel. Okay. Så teriyakien er i hvert fald en af mine favoritter. Nu fik jeg også smagt det i chokoladesaucen før. Ja. Altså, og dem, der følger mig på Instagram, de ved, at jeg har en rigtig sindssyg cravings for morgenmadsprodukter, skyr og alle mulige ting. Og normalt så har jeg ikke brugt nogen af de her ting, jeg har både gået med alt muligt lort, så nu er det lov mig lidt for lidt mere i aften, jeg skal prøve Moby. Det skal jeg få lov til. Og jeg ved, min kone... Bare gå amok på den. Ja, tak. Men vi har i vores chokoladesauce, der er der kun 5 kalorier per portion. En portion beregnes som 15 gram. Okay. Men til sådan en typisk lille chat, som du ligesom skulle have på måske en Ninja Creamy ice cream proteinis der, for eksempel, eller cream of rice, eksempelvis, eller hvad du nu vælger at lave din egen lille sunde dessert, ikke? Men nem måde at spare en helvedes masse man kalorier på. Ja, tak. Hvad for en af jeres produkter sælger du mest af den? Chokoladesaucen og karamellen der. Og folk har generelt en relativt stor sød tand. Også det der, når vi er på diæter, altså det er jo totalt ærligt, især når vi presser godt ned, så er det virkelig vigtigt. Jeg har ikke brugt nogen af de alternativer, jeg har bare holdt mig fra dem, men der er jo en ny verden, der åbner sig for mig med det her. Jamen prøv at høre, der findes rigtig, rigtig mange, hvor det simpelthen er ekstremt tyndt i selve sovsen der. Altså, du kan mærke, det der, det er jo bare sådan en tyk klat, der ligesom lægger sig der, ikke? Og det smagte ketchup før. Det smager af ketchup. Ja. Min kone, hun har købt nogle produkter hjem nogle gange, hvor hun har sagt, okay, skal jeg lige prøve en hjemmelavet burger. Og så har hun kommet til at hælde noget der klamme ketchup i, og så har jeg bare tænkt, du bare æde burgeren selv. Det kommer ikke til at ske, fordi de her dressinger, der er så mange på markedet, hvor man bare tænker, det er simpelthen løgn det her. At de kan formå at sælge dem, det er man gået. Men altså, Rabeco, de er flere gange blevet gentestet i så mange variationer, og der er... De er simpelthen gået så meget all in i kvaliteten. Jeg synes faktisk, det er lidt synd, at i Danmark, der kan man ikke købe den i supermarkedet, men de fleste europæiske lande der kan du købe Rabeco i helt almindelige supermarkeder. Ikke engang specielt forretninger, som kosttilskudsforhandler eller andet. Okay. Så det er lidt vildt. Skal vi starte med en mayo? Det synes jeg lyder som en god idé. Jeg tænker også, det er de fleste bruger i bunden af burger, ikke? Ja. Normalt så har jeg gået med sådan noget Hellmann's, og igen så har vi været op over langt over 1000 kalorier. Her er de her 4 burger, eller 2 burger, vi kommer til at se her. Der kommer vi altså til at ramme under 600 kalorier med det her. Ja. Hvorimod med det andet, der er vi altså råd noget over. Så hvad det hedder, 15 gram, det er en god spiseske med top på. Præcis. Så jeg tænker bare at fyre den af her. Jeg håber ikke, den er lukket. Det er den. Det er den. Det er så fint. Er det nu, vi skal diskutere, om salaten skal være nede i bunden eller oppe på toppen? Der er jo delte meninger. Altså, jeg hader for salat op igen, så jeg kunne godt tænke mig holde i bunden. Jeg ved ikke, hvad er du til? Ærligt, jeg er fløjtende ligegyldig. Ja, tak. Så. Okay. Så får jeg lov til at køre her. Jeg har i hvert fald ikke sparet på proteinerne. Nej. Og igen, vi holder stadig under de her 600 kalorier med dressing her. Ja. Så det er kongen. En skive til hver. Smukt. Bum. Der, vi kører. Så skal vi have lidt andet grønt i. Jeg tænker, du vil være sulten, Moby, på 500 kalorier, så tænker altså, jeg, det... Jeg kan godt se, det begynder... Dit hovedmåltid, hvad vil det bestå af, for eksempel på det tidspunkt her nu? Hvad var det næste måltid, du skulle have? Jeg får 40 gram ukogte ris. Ej. Og så får jeg 220 gram kylling. Ja, tak. Og 100 gram grøntsager. Okay. Nå, men vi kan sige, vi har jo grøntsagerne, vi har kødet. Din hvad sagde du, 60 gram? 60 gram ris ukogt? 40 gram. 40 gram, mand. Ja. Det er jo ikke meget. Altså, nu er jeg jo løgmand, Moby. Jeg ved ikke med dig. Kan vi lide løg? Jeg elsker løg. Du elsker løg? Ja, tak. Det er godt at høre. Altså, nu er vi ved at komme op i højden, ikke? Ja. Kan du lige fortælle mig lidt om du kører jo også noget måltidskasser og så videre? Ja, jeg er i gang med at åbne det her Clean Food firma. Ja. Hvordan foregår det? Jamen, det foregår sådan,
Lige nu, der er jeg i gang med at søge efter et køkken. Lige nu, der har jeg har jeg det sammen med min tidligere partner for Sixpack Kitchen. De har en rigtig fed cateringvirksomhed i Hvidovre, så jeg mødes med dem en gang om ugen, så tager vi ned og prepper noget mad. Så er det primært lige nu for de klienter, jeg har, som kører forløb hos mig. Men ellers så er det jo, ude i fremtiden, er det jo sådan, så det bliver ligesom det her Sixpack Kitchen, jeg havde i gamle dage. Der, hvor man går ind og bestiller mad, så kan man, er der mulighed for at få leveret 2 gange om ugen, hvor vi snakker ind i det her kalorier, og vi snakker clean food. Det vil sige, jeg ved ikke, om I kender nogen af jer, hvis I kender det her Mega Meals. Der har været flere forskellige. Meget ofte er det jo, lige nu kører det de der Factor Meals der. Ja. Men altså... Men hvis du kigger hen imod Mega Meals for USA, hvor det ser ud af intet, men det er ren mad, det er, hvad det er. Det er noget kartofler, det er noget grønt, det er noget kød. Præcis. Du kan faktisk købe deres kød alene, det vil sige, du kan købe en 150 grams bøf i en pose. Det ser fuldstændig sindssygt ud. Men ved du hvad, der er det, der skal være i, og man kan holde prisen nede, og det gør det nemt og funktionelt. Det her, når vi også træner og alle de her ting her, det er, at vi vil gerne have bare noget mad, der fungerer, og der ikke skal være for meget volumen i. Så lad os holde det basic. Ikke for mange tilsætningsstoffer, ikke for mange dressing, ikke for mange saucer. De måltider, jeg laver derude, de ligger også som udgangspunkt de her 500-600 kalorier. Ligesom de her 2 burger her. Ja. Jeg tænker også, lad os få lavet dem færdige lige på at smage dem. Nu er vi nået til ketchupen, og det var den her, jeg fik smagt før, hvor jeg tænkte, okay, det fucking spiller. Fordi det er en ketchup. Det er en rigtig ketchup. Det er zero ketchup, der smager af ketchup. Og det er samme konsistens som en ketchup. Ja, og det kunne faktisk være rigtig sjovt, hvis man lige havde lavet sådan en blindtest. Fordi jeg tror faktisk, at vi faktisk ville kunne tage røven på folk og lægge den her op mod den her, de 2 andre store mærker, men det vi ikke nævnt i dag. Ja. Men, og så faktisk tage røven på folk. Ja. Fordi den smager ketchup. Altså, jeg er fan. Her, der har vi ikke engang 15 gram. Jeg håber, du vil være sulten, Moby. Her, der har vi 600 kalorier mad. Hvis vi snakker ind i noget andet, så folk måske kender til, så kan vi tage noget almindelig kylling brystfilet, hvor vi siger, kylling brystfilet, der har vi som udgangspunkt 105 kalorier per 100 gram kylling, deromkring. Ja. Fordi du kan ikke få fjernet fedten helt fra kødet, selvom det er mere. Så der har vi jo 210 kalorier. Så lad os smide noget ris på, og lad os sige, okay, du går med 130 gram ukogt ris. Der har vi 370 stykker på de første, og så har vi lige 30% af den næste. Det vil sige, der er vi oppe i 130-40 kalorier der. Vi kommer altså højere op i ris og kylling, end vi gør op i de her 2. Vi kan også gå ind og sammenligne det med 100 gram nødder. De her 2 store burger, der er det samme, som der er i 100 gram mandler. Faktisk under. På grund af, at vi har valgt at gå med de her light dressing. Vi har selvfølgelig valgt noget magert hakket oksekød, og vi har valgt noget magert ost. Men der, hvor det store fald sker, det er i de her dressinger, og folk glemmer, hvor kalorietæt er. Præcis. Ligesom det, hvor du snakker olie tidligere. Altså, det er jo vildt, hvor meget olie betyder i vores mad. De her 2 burger, jeg synes bare, vi skal hoppe i dem. Jeg ved ikke, hvor meget du må spise. Jamen, jeg må gerne, jeg kan godt inkorporere, men det er bare igen for lige at vise, hvordan man egentlig godt kan få så stort et måltid til at fylde så få kalorier. Det er det ligesom handler om i sidste ende, ikke? Det er for vildt. Jamen, velbekomme. Det igen. Altså, og kæft, den er godt stegt, Moby. Jeg ved ikke, om det er mere hen og forstand. Okay. Ja. Kæft, det er godt. Altså lige nu her, der spiser vi jo kun 300 kalorier. I den her burger her, den ene, der er 300 kalorier, det er altså i begge 2. Vi snakker 600 kalorier. Og vi har stået med over 1000 kalorier i dressinger. Hvis det var, vi var gået med alt muligt, folk kender til, ikke? Jeg ved godt, vi ikke må snakke med mad i munden, men jeg er pisse sulten, Moby.